Nu er vi kommet hen til klaveret og eller keyboardet i musiklokalet eller hjemme hos dig selv. Og du skal lægge mærke til, at på sådan et klaver eller keyboard, der er der jo nogle hvide tangenter, og der er nogle sorte tangenter. De sorte tangenter fordeler sig sådan, at der er 2, 3, 2 og 3. Og du skal finde den tone, der ligger lige til højre for de to sorte tangenter. Hernede, det er den hvide tangent her, der hedder E. Her starter vores riff Seven Nation Army. Og du starter med at trykke den ned, og så skal den spilles 2 gange. Og så springer du til højre, springer en tone over, og spiller tonen her, der hedder G. Og går tilbage til udgangstonen E. Det lyder sådan her. Når du har gjort det, så skal du til venstre og spille D. Og en gang mere til venstre og spille C. Og så slutter du til sidst på et H. Så hele riffet ser sådan her ud. Når du har øvet det nogle gange, så kan du eventuelt fordele fingrene, sådan så du har dem liggende på alle de toner, du skal bruge, og så ser det sådan her ud. På den måde kan du bedre spille riffet mere flydende. For at øve dig og blive rigtig god, så kan du spille sammen med de andre lige om lidt.